faktisk ikke kigget på det nu. Jeg ved ikke, hvad den åbner, når jeg klikker. Nå, det er en high performance open class. Nej, standard class. Et rigtigt fly, men jeg tror, det er den, man kan putte noget ekstra på vingen. Men jeg kan godt lide at det stående, fordi jeg skal bruge det til mit engelske video. Jeg har det her. LS... et eller andet, de er her. LS8. Nej, rullearten Snyder. Det blev så overtaget af det fly, der hedder DG. Det står tilfældigvis i række. Det hedder DG Flygsonkbau. De laver de der LS. De laver så stadigvæk den der LS8. Det er den, du kan putte en... det er standard 15 meter standardklassefly, og så kan du putte forlænge vingen til 18 meter. Så det vil være et godt fly at flyve, som bare skal hygge flyve. Og et godt fly i standardklassen, og så når man skal til Alperne og sådan noget, og flyve langt, så kan man putte 3 meter mere på vingen. Så den har et glidetal på 43 med 15 meter vinge. Det vil sige, med en 18 meter vinge har den måske et glidetal 45. Glidetal 546 med en 18 meter vinge, men der er så ikke flaps på den her. Jamen det betyder så også, hvis man lander med sådan et fly, så må det også betyde, at ens landinghastighed er højere. Hvis der nu er flaps på, og man skal lande ude, jamen så kan du så putte din flaps ud. Så kan man jo lande på en mark med en lavere hastighed. Inden hvis der ikke du siger, faktisk er det jo mere sikkert fly at have flaps, fordi du kan jo så lande med din flaps ude og samtidig luftbremse, du siger din landingshastighed er lavere, når du rammer jorden. I stedet for at du lander med 80 km i timen, så kan du lande med, 60 eller sådan noget, 65 km i timen. Under halv, så kan du lande, altså i stedet for at lande med 80, så kan du måske lande med 70. Der er altså stor forskel. Når man lander, og man lander med 60 km i timen eller 80, der er altså kæmpe forskel, hvis man rammer et træ eller sådan. Så de laver det der. Men jeg vil ikke begynde, fordi jeg vil forberede mig til at lave engelsk video. Det er så det der. De laver så stadigvæk LS8 som en standardklasse. De laver den der LS10, den tror jeg bare er tosæds. Så laver de DG fly. Og det der, det er så Schreibe, det er den, der lavede Schreibe Bergfalken, de laver så åbenbart. De laver et motorsvævfly, som hedder Schreibe Falke, ikke Bergfalke. De laver sådan et motorsvævfly. Det ser faktisk godt ud, så må vi lige finde ud af, hvad der står ikke noget om. De bruger de der Rotax motor. Det er den der 12S på 100 heste. Det er det, jeg prøver at forklare, at... jeg tror så med at have åbnet to websider der. Så godt være, at den skal være lidt værd der, men det der Rotax, der er den der 912S på 100 heste. Så er der den der 912 ULS eller anden på, og de har også en på 80 heste. Den dyre, det er den, der hedder S, der er også en SI, 912 SI. Det er den der, det er den dyreste, den er injection. De har en med elektronisk brændi, den hedder IS Sport, det er den dyre gode, for den har elektronisk benzinindsprøjtning. Der er også noget EMS, der er også noget elektronisk styring. Og ignition eller andet, det har den ikke. Altså den har ikke elektronisk benzinindsprøjtning. Det er så den, der er flere, fordi så de er forskellige priser. Der er sådan nogle forskellige motorvalg. Altså der er den der Rotax 912 med 100 heste. Den dyre. Og så er det også en større 914 turbo. Der er tre forskellige motorvalg. De koster altså billigt, der koster 100.000 eller sådan. Den billige 912 koster omkring 100.000.
Så der er forskellige mål, hvad den kan med de forskellige motor. Så hvad den kan flyve, man skal tid til at kigge på den. Performance, de flyver, der er så max hastighed. Der er så max rejsehastighed, 200 km i timen med den bedste. Det som at være deres stall speed. Der står ikke noget med glidetal og sådan noget. Det kan godt være, men jeg vil kigge på noget andet. Jeg vil kigge på svævefly og sådan noget. Jeg vil lige rykke den tilbage igen. Nej, det er jo historisk, fordi der er et gammelt tysk firma, der hedder Schreibe. Schreibe flygsockbau, der ligger der. De har lavet noget fly, der hedder Schreibe Bergfalken, som gammel skolefly fra 60'erne. Kom i 1950'erne. Schreibe Bergfalken nummer 3, faktisk det er et dansk fly. Der hedder OY, der oppe i svævetyge morgen, som er det billede her fra 1983, det er helt tilbage, da jeg var, da jeg havde hår på hovedet, da jeg var under 20 år gammel, da jeg var teenager. Så må den godt stå deroppe, den står stadig deroppe i den der svæveflyklub, så 40 år efter står den stadig, det er sådan en, de tager ud om sommeren og flyver til sådan Bergfalken 3. Det er Bergfalken 3, den er lidt optaget, så er der også en 4 med 60 cm mere vingespænd. Det er faktisk sådan en Bergfalken 4 med 60 cm. Den har måske glidetallet 29. Men Bergfalken 3 har 28, så de lavede det sådan en, der laver der. De laver også sådan en gammel trapflyver med rigtig godt glidetal. Schreibe Zugvogel fra 1954, der er glidetal 35. Næsten lige så meget som de første glasfiberfly. De første glasfiber havde også de der 6, men 35 og 38. De første, dem der kom i slutningen af 1968, de havde glidetal på faktisk nogle af de der glasfygel. Standard libellen, den har vi glidetal på 36 eller sådan. Kom i slutningen, kom i 1967, slutningen af 60'erne. Havde glidetal på 36, det er faktisk kun en mere end den der trapflyver. Så jeg tror ikke, der er nogen glasfiber med glidetal, etsides glasfiber med glidetal på 35. Så de er der lidt over 35 alle sammen. Den har jo, den har så 34,5. Den glider faktisk, jeg tænker, den er ikke sikkert, det er en glasfiber. Det tror jeg nu, at den er. Jeg ved ikke, om den er bygget i glasfiber. Nej, men ellers har de, jeg så mellem 36 og 38 glidetal. De første generation svævefly. Den er så glidetal 36, den her. Nej, det er den, man kalder de der LS1 og sådan noget. Nej, for eksempel sådan en LS1 fra slutningen af 60'erne. En glidetal på 38. Det er sådan en, der kom, da jeg blev født. Den kom i 1968, jeg fødte i 66. Så jeg tror, jeg glidetal 38 eller sådan noget. Ja, 38,5 glidetal. Så, men altså, det er sådan nogle, jeg gør på engelsk, og så er det de der Alexander Sleister, ASV-15 for eksempel. ASV-15 er sådan et, og den er så glidetal 36, jeg tror jeg, at den kom i 1968. Glidetal 36,5, så det er ikke så meget der. Så det er det, jeg har åben, Schreibe og så glasfygel, der laver de der.
Og det er så et pose, de laver sådan et kunstflyvnings, nej, STZ, det er dem, der laver den der, de andre, de har lavet 50 forskellige fly. 40 forskellige fly og sådan. Hvad det andet, jeg tror det er et andet firma, det der STZ, designede den der Diana, den der Diana 2. Den er overgået til et andet, det hedder det der firma, det hedder Avanoik. Et eller andet, jeg tror jeg fandt deres website, så er lukket, jeg er ikke blevet færdig. Det er så tyske, det der, det er så Alexander Slexter, det er så Simpiens. Det er så det der DG Schreibe. Nej, det er så det der STZ. Men de laver ikke den der Diana. Det der Diana blev lavet af et andet fly, som jeg fandt, og den webside har jeg så ikke fået åben. Nej, der var vist links til den i... Så, men du kan se, der er mange, der er links til den der, der laver. Jeg tror, der var link et eller andet sted. Ja, her den der Diana Avenuik PL. Skal jeg lige skulle åbne den også? Nej, fejl, den kunne nemlig ikke findes. Den forbindes ikke privat. Nej, det var det der. Man kan ikke komme ind på deres fabrik. Nej, det er så på en advarsel, og jeg skal ikke gå ind på de links. Så nu holder mig dertil. Nu ryster mit kamera helt. Jeg skal også have en pause, fordi jeg bliver helt manisk af det her. Så nu er videoen splitter med 5. minut, så vi har optaget 74 minutter. Så vi lige tager en pause. Det er så 5 videoer så. Så nu klokken er halv 12 og sådan noget. Nu er så meningen, jeg vil lave det på engelsk. Så vi uploader lige de her 5 videoer nu. Klokken er halv 12, men jeg er ikke rigtig vågen nu. Så jeg bliver helt manisk. Jeg vil lige have en pause op, så jeg skal i gang med at lave enkelt filmerne op i loftet. Det er fordi, jeg har sådan et irriterende liv, hvor alting er defekt, og alting driller mig. Men de er så åbne nu, jeg skal lave på engelsk og stå med, hvornår jeg skal gå i gang. Jeg kan ikke gøre lige nu, fordi jeg er blevet for opkørt nu. Jeg er blevet sådan helt manisk. Jeg er lige vågen. Jeg er stadig som om, jeg er lige vågen. Selvom klokken er 12, når vi finder solen. Det betyder, at temperaturen kommer til at stige til 30 grader lidt hurtigt. Og så får jeg det varmt, så bliver jeg ekstra stresset. Så jeg tager en pause nu.